14. januar 2016 kl. 02.50 får jeg en 1-2-3 beskeder. To både synker. Vi ringede til kysten. Jeg sagde, at der ligger to både lige nu. Båden er fyldt med vand. De drukker dem. Men please hjælp. Kommer der lys? Lige pludselig. Det lys, det var lige rettet mod os. Kæmpe krigsskib. Fuld fart. Lige forbi os. Bølgerne fra den båd var ved at få os til at drukne. 5 minutter efter blev vi omringet af 3 båd. Og vi forstår ikke, hvad der foregår. Og mig, jeg råber til dem. Der er 2 både, der er gang med at synke. Gud hjælp dem. Så råber de til mig, hold kæft, du er anholdt. De sagde jo i starten, at vi var med flygtning, vi var i Tyrkiet. Ja, pis. Løgn. Lesbos has been the European landing for more than a million refugees since 2015. Είναι αδύνατον αυτό το νησί και η Ελλάδα ολόκληρη να διαχειριστεί αυτό το πρόβλημα για λογαριασμό όλων των άλλων. For months, the Greek police and Coast Guard left the volunteers to themselves, but now the mood has changed. What we've seen is really it's a perversion of the law. It's an abuse of the law by member states, which is condoned by the European Commission. Saving is not trafficking! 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 To danske og 3 spanske frivillige på den græske ø Lesbos blev anholdt og sigtet for forsøg på menneskesmugling. Til sidst sagde jeg simpelthen, hvorfor fanden sidder vi alle sammen ind? Okay, hvis der er et eller andet, det er min båd, og det er mig, der var ansvarlig. Después de 3 días encerrados juntos en una celda, todos salieron bajo fianza y regresaron a sus países, excepto Aldim. De græske myndigheder kræver, at de idømmes henholdsvis 10 års fængsel og livstid. Jeg forstår en ting. Hvad er det, jeg har gjort forkert? Salam al-Din, der sejlede båden, har fået forbud mod at forlade Grækenland, indtil retssagen begynder. يوم اي يوم لا يخبزون هنا نسوان من الكم يخبزون خبز صاج على الكرساج يخبزون ايه كل واحد نص رغيف يوم اي يوم لا يعني انا بدي 5 ساعات رغيفين ونص ما بيصير يوم اي يوم لا أنا هذا الشيء اللي توزع هسه تعال بخيم عندكم ايش عندكم انتم بخيم ايه فيتا دواشق عندنا مثلا دواشق مو كثير دواشق قليله شلون الحليب الاطفال حليب الاطفال والله اكو بس قليله يعني هذا ما انا اقول لك قليله قدروا الشغلة زايدة ما أريد بس نريد يعني نعيش إيه اللي ضروري الأكل أول شيء؟ أكل أيوة. أكل ورد أساعدكم بالمي ما الدوش زيادة وتمن There is a camp called Petras. It's 1,200 Yazidis. They don't have anything. And I was actually calling you because I want to know if you're gonna come and help us or it depends on donations. You know how it is in this things. Perfect. Okay, no problem. I'm gonna fill it up with everything I can fill it up with. They don't have nothing. Nobody is there for helping them. I don't know why nobody. Notoria Castro. Yes, I come. Notoria Castro. No. This is Petras.
Oh, this is big, huh? Yeah, this is like... Exactly. It's good. Mm-hmm. That's awesome. هاي بس شوف هاي الاطفال من 0 ل 6 5 6 البيبي هاي هاي السنه من 6 يعني عندي زياده مليان فكل وحده واحده اخر خيمه محاسبه لا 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 يقول حقك يعني انت ما وزعنا غران We didn't do nothing. No refugees. Nothing to do. Boat says rescue boat. It's crazy. How is my own? I know it's working. It's the normal life. But he all the time is afraid about the tragedy. He's afraid. Afraid. Nogle gange forstår man ikke, hvad der foregår med det her verden. Man forstår det virkelig ikke. Da jeg så det billede af ham, en lille dreng, Alan Kurdi. Jeg fik ondt i hjertet. Altså. To dage efter, jeg så det billede, jeg er allerede i Grækenland. Første par timer, jeg kom, var vi allerede med at hjælpe folk. Der så vi altså flygtning gå hele vejen. Så vi stoppede op og gav vand til. Tre timer efter, jeg allerede begyndt at redde mennesker i havet. Efter den tredje båd, jeg lå i vandet. Jeg havde lyst til at græde og skrige samtidig. Det er jo mennesker. Om morgenen jeg ringer til en kammerat, jeg selv lad os gøre noget. Kom vi tilbage 25 mennesker, så kan vi også selv for Team Humanity. كل تمام. هلا خمس دقايق؟ خلص. الحمد لله على سلامتك. فرحان ها؟ Hele holdet gjorde en kæmpe, kæmpe stor indsats. Hvis du er med til at redde flere tusind mennesker, flere tusind mennesker, så vil jeg også sidde fast. Du vil tænke, er der virkelig ikke nogen til hjælp?
Når du ser sådan noget der, så lover jeg dig for, du sidder fast. Det ændrede mit liv. Fuldstændig. Det ændrede mit syn på mange, mange ting. Jeg så døde mennesker. Jeg så mennesker i vandet. Jeg så alt. Og når jeg så de ting, det gjorde mig vred på hele verden. Og jeg ville bare hjælpe folk. Problemet var, at jeg troede, jeg kunne måske hjælpe alle, men det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke redde. Det var så sygt. Det var stakkels mennesker. De flygtede. De blev tvunget til at flygte. Og det minder mig om dengang med os og vores familie, da vi flygtede fra Moldova. Jeg kan huske fra min mosters vindue, at jeg sad og kiggede på raketterne. Jeg kunne bare se det der lys. Jeg sad bare og glodede. Det var ligesom fyrværkeri. Jeg tænkte, hvad er det? Vi stak bare af. Vi mistede alt. Vi lagde vores hjem, vores ting, alt liggende. Vi smuttede bare. Det hele dit liv er der, ikke? Og nu starter du på et helt nyt liv. I think that's an interesting thing. This one piece will make 52 layers. Watch on mobile devices or the big screen. All for free. No subscription required. Jeg savner at sidde med min mor og min far på sofaen og sidde og snakke. Vi behøver ikke engang snakke. Bare sidde der. Jeg savner at se min nevø, min næs. Nu er jeg en af de danskere, som er faktisk fængslet i udlandet. Jeg er ikke fængslet, men så sidder fast på det samme. For hvad? For hvad? Jeg lover dig for, at jeg griner nogle gange i det her. Jeg sidder og tænker, hvad er det, jeg er anholdt for? Hvorfor er det, jeg sidder fast? Jeg lover dig, der er ikke engang en lille bitte ting på mig. Det er derfor, jeg synes, det er sjovt, at vi alligevel ikke kan få lavet. Og jeg vil sige til dig, at jeg er nervøs. Jeg ved ikke, hvad de kan finde på lige nu. Jeg vil rigtig gerne bare, at de siger, forlad landet, så jeg kan tage, bygge min egen familie. Start noget op. Start noget med at hjælpe mennesker. Et eller andet. Υπάρχει μία πολύ επιθετική τάση
απέναντι στο θέμα των λάθρομεταναστών, στη διακίνηση των λάθρομεταναστών και ιδιαίτερα στο προσφυγικό. Really aggressive tendency towards trafficking of illegal immigrants and the refugees. Στο αν καταδικαστείς και κάθε ένας θεωρείται ότι είναι μια ξεχωριστή πράξη. 8 με ελάχιστο τα 10 χρόνια φτάνει στα 80. I didn't have no refugees involved. No. There was no refugees. There was no refugees in this case. Ξέρω αυτό, το ξέρω. Απλά του λέω πώς είναι το θέμα. Παρόλο που οι πολιτικοί της χώρας λένε με λόγια ότι οι πρόσφυγες που πρέπει να τους βοηθήσουμε, που εδώ έχουν πολιτικό άσυλο, η δικαστική εξουσία σκληραίνει κατά πολύ τη στάση της απέναντι σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλιώς, αν πάμε σε μια δίκη καθαρά ποινική, κανείς δεν θα έχει τύχη με βάση το πώς η δικαιοσύνη αντιμετωπίζει τα πράγματα αυτά. The doctors say it must have been the fumes. What do you use for heating there, man? Fumes. جالا نموت من البرد أو نموت من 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 الفحم ونموت من الكربون حتى ولو. شو وين الرحمة؟ يقولوا مات واحد وبعدين ثاني مات اليوم. لا لا لا. مات واحد من أربعة أيام أو من خمسة أيام. السبت. هذا المصري مصري وولت امبارح ميت سوري ايه 45 عام ايه؟ اليوم ميت اثنين وفي واحد جوا يعني خمسه الخامس عربي خمسه بس الخامس اي واحد جوا مرمي بسياره الاسعاف مش راضين يطلعوه ما راضي يطلعوه ليش ما بدهم العالم خايف شيء غلط من هذه every day die every day every day every day شيء خلصونا every day går et år, ved du, i det her år, jeg har været igennem så meget i det her år. Jeg har dårligt nok sovet. Jeg har arbejdet 24-7. Jeg har haft så mange mennesker igennem mine hænder. They tell me when the next court's gonna be. I told in the court what I bought the pay. I gave them all the papers for the boat, even the receipts for the boat in the court. That's it. They have all the papers because they took it from me. Greece is not the same like other countries. I don't have time for this shit, okay? I'm getting sick of this. I'm getting sick, totally sick of this. We first met him in Lesbos when he had been arrested. The boat was taken away and the rest of his team from Spain and his colleague from Denmark were allowed to go home. And he's been stuck here over a year now. But I just saw the primate. They spoke with the European Commission and it's good about the situation. But you know what? I'm disappointed in one little thing. They never talk about me, the primate team. It's like they're afraid. They never talk about, they only talk about them cases and like they forgot us, but we're all five in one case. Yeah, you're all shooting, you know? Together. Yeah, right? You know, it's like they totally forgot, they're only doing their things. So this is like making me like sad. Okay, that's wrong. Yeah. What are we gonna buy? Apples and bananas. Bananas, they eat. That's 100% sure. عندي منظمة فبشتغل هون وبساعد اللاجئين في البيوت. مثلا عندي بيت فأنا كل أسبوع بجي لعندكم وبشتري. أوكي؟ أنا عارف كل
كل الجماعة السوريين اللي هم لاجئين عندنا في المحل بياخدوا من الناس. والموز حطي 10 موز لكل واحد. 10 موز بكل كيس. حبيبي يلا حبيبي الله يسلمك شكرا حبيبي. خذ رقم تليفوني انا استجد هنا باثنا اشتغل باثنا عشان بعد 3 اسابيع اسبوعين جاي عندي 11 كونتينرات غراض 11 ونقدر نساعدكم سليمان يعني بتقدر تحتاج اساعدك ان شاء الله اذا في شباب ناخذه معنا تمام عندي 11 كونتينر بدي مساعده مطلع الاغراض من المستودع واعطي There's some people I helped in Petras. Yazidis. عطيت لك كل كيس واحد خيار واحد طماطم واحد موز. تمام. أنا باخذ. يلا. يلا أي وقت لك تحت أمرك أنا محل من تحت أشتبع. ماشي؟ إن شاء الله. تسلم وتشكرك. شكرا. Everything's gonna fit. Believe me. We just need to figure how. There is a solution for everything. Yesterday we came from 4 o'clock. 5 o'clock in the morning, I slept. Yeah, where are you? Around, speaking with some refugees I know, and yeah. Like, you know, just the situation how it is helping. There's refugees all over the place. You see that? All of them. These people, I know them. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ish gaadin hena bil fundoq? لا والله بيوت. حطوكم بيه يعني من ريكاستو جابوكم هون؟ ايه الحمد لله، وين رايحين؟ بيا منطقة يا دولة؟ والله أنا طلع لي إيرلندا. إيرلندا؟ إيه. كويسة فلوس، إيرلندا على الفلوس. تمام وهذا نرويج. نرويج. نرويج جارتك بنت خالتك. تمام إيرلندا فلوس، نرويج فلوس، وألمانيا نرد نحكي على ألمانيا. ميركل. إيه ميركل، تحكي ويا ميركل أنت. عندك شغل ويا ميركل خلاص. ايه. تم ياخذني بول وصاعدي عملتي دوميني صيوبي دوميني وصاري بدي اروح كاسترو. ونسكرتي غوبا. ويا صدى فاست. الي فلوكتين كما اقول اون تيما يا كما يقول. يا بيتر سويت ها. ما اكلت لي وين؟ There's a boat north of Caracas. North of Caracas. Caracas, then he did it all. I'm sure then I hear that stuff. North Caracas.
There is one, two, three, four, five, six, seven, eight. How is everything going with you, man? It's not that good, but it's okay. How is the organization and everything? Yeah. Too much competition, too much people, huh? Well, you can feel it. I'm facing this situation now every fucking single day. Every single day. Are you still going with Yeah, he's the best. Alki, I swear you'd save my life, man. I know. You really saved my life because this guy, he did a lot of things. I just spoke with the lawyer now. We're waiting for, it can be today, it can be tomorrow, it can be tomorrow. After tomorrow, we get the answer to go home. You know, there is not 0.001 evidence that we did something wrong. Not even little thing, nothing. And they say we were with the refugees in the boat. And we said, we were not refugees. Where are the refugees? And they say, oh, no. You tried to go to Turkey and bring a boat. How can he say that? What about your friends? All of them can leave the country, but we still, all of us, gonna go to the court on the 7th of May, 2018. Okay. They want to give me lifetime because I was rescuing people. Lifetime in jail. It's like you go to Libya now and you help taking the refugees out and they want to give you lifetime. Yeah, I know. I heard about it. And we're kind of scared about these things too. Hello? Come on, motherfucker. No, I know, wait, I need to call my lawyer and then you can go there. Okay, go. Who is not in the line? Who is not in the line? Mother, why you don't stay in the line like everybody else? We are best friends. Jeg skal bare se, om de har givet mig tilladelse til at gå. Jeg ved, I til låget næste uge, næste uge, næste uge, og jeg er træt af det. Nu er det nok. Jeg kan ikke blive ved med at vente på den. Pizza siger det i morgen, i morgen, i morgen. Jeg kan ikke tåle det her, mand. Og jeg gik ind, for jeg skulle snakke med, jeg gik bare ind, og jeg kunne ikke få fat i nogen, fordi de sagde, du skal finde en, der oversætter. Så der er en, der skal oversætte. Det her, det er en retssag. I Grækenland, og der er ikke nogen snakke engelsk. Hvad fanden er det for noget? Helt ærligt, altså. Jeg er bare træt. Jeg er træt, hvad er det, jeg skal sige? Det er som, jeg drukner. Jeg kan slet ikke trække vejret.
We are in my boat. We are 5 meters away. Okay, but there is many children. Can we take them? They're very scared. Do I have permission? Okay. Okay, da haben wir das Zeug da hin. Kann dir das alles sagen, die wir wollen. Und schau, wie, schau, was schon sagen wir auch. Oh, Schau. The last weeks now, believe me, I've been like tired of everything. I just want to leave. Like, I'm getting sick of this. No, it's a court case. The court case, it's on the May. Okay, I accepted it, no problem. But let me go home. How do they think I'm gonna live here? What do they want from me? You know, my case should be in the European Parliament. They should talk about my case in the European Parliament. You know, I'm gonna tell you something. Just tell your contact that my case is against human rights. First of all, this is only one little thing I'm gonna tell you, yeah? Only very little thing. There is more than this. The first thing, imagine that in my court, when I got in court first time, my translator was the same people who arrested me, the Coast Guard. This was the translator. Give her this one. Hey, give her this woman. Woman. Bon appetit. Orange, you can get away. Yeah, brother. Check. Go jump, check. Yes, hello. This is Salam al-Din. Yeah. Sorry, we're gonna what? So you spoke with the court and they say no, you cannot leave the country. Oh my God. Thank you.
Look inside. Your casualties. Barcelona. Thank you very much. You want to have some food? I wasn't going to have some food. See you later. Call me if you break down. Min advokat ringede til mig og sagde til mig, at jeg kan få lov til at tage hjem. Vi skal bare lige vide, hvad det er, de har skrevet ind i papirerne. Er det det, jeg skal nu i retten for at se? Nervøs er lige pludselig, at de annullerer den eller et eller andet. De siger et eller andet. Jeg vil gerne hjem. Jeg slet ikke sove. Jeg prøvede at sove, men jeg drejede bare rundt. Dania. Jeg skal hjem, mand. Jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Rigtig mange liv med den båd. And we're gonna see each other. Don't forget that. I will visit you in Denmark. Well, you're welcome. You're welcome. Bye. See you. Take care of yourself. Nej, jeg vil aldrig nu lære det, vel. Jeg vil ikke lære det, vel. Sidste gang du klippede mig, det var perfekt. Det var så flot. Det er min ven Samson. Det er ham, jeg åbnede Team Humanity med dengang, vi startede Team Humanity sammen. Samson, jeg har blevet klippet overalt i hele verden, ikke?
hun er den bedste. Allah, jeg siger til dem, lige meget hvor du bor. Jeg har været i Grækenland, de har ødelagt mit hår. Jeg har været i Danmark, de har ødelagt mit hår. Ja, hun er professionel. Hun gør det virkelig flot. Zamzam, han har været verdensmester i boksning 2 gange. Det går fint. Hvordan går det med dig? Hvordan kan du være? Hvordan går det? Er det godt? Du ligner stadig dig selv. Ja, ja. Hvad? Hvis jeg er heldig, så næste mandag skal jeg i den europæiske parlament. Snakker du om alle de der ting? Ja, jeg skal i den europæiske parlament på grund af min sag. Okay. Jeg skal stå foran alle de her mennesker og fortælle min sag. Så man skal nok gå. Hej, hej. Lad os lige gå ind og... Jeg skal lige sige hej til de her. Jeg ses en om. Godt at se dig, formand. Jamen, det er her, jeg er opvokset. Nogle ting ligner sig selv, som det har gjort i al den tid, ikke? For eksempel haven her og alt rundt omkring her. Det der, det er der, jeg boede. Der, hvor der for eksempel er parabol, og hele vejen der til venstre. Det var mit hjem. Og hvornår var det, I kom hertil? I 1993. Så det var sådan her, I flyttede til, lige efter I kom ud fra asylcenteret, eller hvad? Både i Rødovre først. Okay. Og så kom vi her. Både nummer 67, anden sal, til højre. Danmark tog rigtig godt imod os. Rigtig godt. Med alt. Så det var en dejlig oplevelse. Jeg elskede at spille fodbold. Det var sgu tider, du. Jeg lige kørte forbi centret. Og man havde det rigtig godt. Tingene var anderledes. Man var fri, man havde det fedt. Skolen var ikke så meget mig. Jeg kunne ikke sidde, ligesom det, jeg ville læse på. Det var lige mig. At hjælpe andre og gøre det på den måde. Og bruge mine hænder og fødder til at gøre noget. Det var som om, man gjorde noget rigtigt. Man tænkte, ved du hvad, det her, jeg gør, det er faktisk det er noget, jeg gør, det er rigtigt. Ja. Så sådan før det, der har du ikke rigtig følt, at du sådan rigtig gjorde det, du skulle? Nej. Fra en dag til en dag kan ældre ændre sig. Fra en dag til en dag. Godmorgen, Salam. Godmorgen. Godt at se dig. Tak. Velkommen til. Tak. Kom ind for i varmen. Ja. Ja. Der er et principielt spørgsmål i den her sag. Hvornår kriminaliserer man noget? Det er den ene side af sagen. Men det andet er jo også, at anklagemyndigheden skal bevise hele forløbet. Vi har ikke haft flygtninge på den. Nej. Og vi har ikke været i Tyrkiet. Nej. Så hvad er det, de skal bevise? Men jeg tror bare, at du vil opleve den retssag, at man vil prøve at mixe det sammen. Ja. Og sige, ja, vi prøver på at kriminalisere hele begrebet. Og så er det lidt nemmere at fange dig på det konkrete bevis. Og sige, ja, selvom du ikke har noget ombord, så var du i en situation, hvor du forsøgte at hjælpe folk. Og det er derfor, din sag er så principiel. Det er jo, at man rykker menneskesmuglingsbegrebet til også at omfatte nødhjælp. Det vil jo være et brud på noget... Altså helt fundamentalt menneskeligt. Det her, det virker virkelig som om, at der var nogen, der sagde, nu skal det stoppes. Præcis. Her nu. Ja. Fordi vi har, at de skal dø i havet. Ja. Fordi hvis de dør i havet, så kommer der ikke flere flygtninge ind, fordi de ved, åh, der er ikke nogen til hjælp. Ja. I believe in humanity, and I believe there is a lot of it in this room here today, which is why I urge you to put yourself in my position and think, what will you do if you were being accused for something that you completely goes against what you stand for? What if someone said, everyone in this room represent evil, dishonesty, and deceit? Well, this is how I feel when I'm told I could be facing life in jail for trying to do the right thing and help people. I wanted to ask you what help you need. You know, I mean, financial, political, what? Legal, I would say, as well. Yeah. Political and legal. This is what my main concern right now, because my lawyers, I asked them, will I be, like, free of these charges?
say 50-50. So my biggest concern is if I lose this case, it's not only me who's losing it, it's all of us. Livet er man den her ting. Men ellers skal jeg sige til. Hvis der sker noget, så sker der noget. Kom indenfor. I varmen. Hvad så? Hvordan går det? Det går godt. Ja, vi er rigtig... Hej. This is Amal. Hej, Amal. Welcome, welcome. Thank you. Welcome. Kom ind. Everybody's with shoes? Yeah. Okay. This is for you. Okay. And this is for your son. Sorry, like, he's there. He's in there. Don't be afraid. Okay. Pretty nice dog. Okay. It's a dansk. Yeah. Dansk, yeah. Engelsk. We can speak English. Jeg har glemt mig meget til at møde dig. I lige måde. Heller snakket så meget om dig. Det, der kan ske, det er, at jeg får dom, og så tager de mig med det samme. Ja. Så er det direkte, og så ja, men, kan man anke mindre kort. Men der skal, hvis du får en dom, så skal den oplæses under alle omstændigheder. Det gør den også. Ja. Altså, det er jo en totalt korrupt sag. Ja. But what in hell are they doing? You're saving life. En advokat siger, at du skal ikke være bange, men det er man jo. Hvordan skal jeg ikke være bange? Jeg står til 10 år per person, og de har sagt, det er 63 mennesker, det er 630 år. Det er livstid. Altså, du har en oplevelse af, at de spanske livreddere, de får noget mere hjælp, ikke? Så meget hjælp. Ministrene, de har været i det europæiske parlament, de har været over det hele. Men Salam får lov at kæmpe lidt alene. Det, jeg synes, der vil være det første pres i første omgang, det at være observatør i retten, det er at være i Tyrkiet og alle andre steder med menneskerettighedssager. Så vi åbner for en kanal, der måske kan lægge et pres på grækerne. Hej Holger. Hey. Goddag, du. Hej. I lige måde. Ja. Hej. Salam. Velkommen. Tak skal du have. Jeg har startet en organisation op, Team Humanity, sammen med nogle andre, og jeg arbejder stadigvæk der. Frivilligt selvfølgelig. Så jeg fik lov til at rejse hjem. 16. august sidste år. Så kom jeg til Danmark, og jeg har min ret til endnu 7. maj. Hvad siger du? 7. maj skal jeg i retten. Og 3. Det er ikke i Grækland? Ikke i Grækland. På Lesbos. Okay. Og hvad kan du så risikere der? To gange lyst. Igen, dobbelt livsstil, ikke altså? For at mennesker. Ja, det kan ikke beskrives det her. I må afvente første omgang, det den 7. hvordan forløbet er. Og der vil jeg i hvert fald være til stede og observere, om man overholder grundlæggende menneskerettigheder. Samme øjeblik, der sker en domfældelse, så rejser vi sagen. Ja. Men der vil det jo også være stærkt, hvis vi har en politisk opbakning, hvis der foregår ting, der ikke er korrekt. Ja, bestemt. Der vil jeg godt lægge min stemme ind i det, altså på den måde. Bestemt. Men selve dommen, altså, det er jo svært med at gøre for os. Den kan vi ikke røre ved, men omvendt. Hvis der er faldet en dom, så kan du rejse sagen ved menneskerettighedsdomstolen og lade dem lave en vurdering af. Ja.
Men det kan du først, hvis han er dømt. Jo, det kan vi også godt tage politisk, ikke? Altså, hvis der overhovedet er noget at hænge det op på, ikke? Omkring ja. Den måde, det græske retssystem fungerer på. Hvis der ikke er en retfærdig rettergang, eller et eller andet, der ikke bliver tolket, du kan forstå, hvad de siger, eller de forsøger at tage røven på dig. Hej, Salam. Hvordan går det? Meget godt. Hvad med dig? Man kan mærke presset. Ja. Alvorligt, ikke? Kender jeg godt. Når man kommer nær en retssag, så begynder det at blive meget mere konkret, ikke? Du er på mange måder den mest udsatte, fordi du er den mest interessante. Du er den, der har størst interesse i at forordne flygtningssituationen. Og derfor vil du have en fremtrædende rolle. Og det er både godt for dig, fordi det skaber mere sympati, men det skaber også, at man intuitivt vil sige, at han er sgu nok den, der er mest ansvarlig. Begynder det at krakelere, så er det meget nemmere at sige, så går vi kun efter én. Og så begynder man at procedere på, at Mo og de andre sagde, de havde lidt mere tilbagetrækkende rolle. Det var faktisk Salam, der opfordrede. Han sagde også sådan og sådan. Og så altså, Spanien vil ikke sige noget som helst. Spanien siger sandheden, og det er sandheden. Men jeg siger bare, når du står foran en dommer, og din egen numse er på spil, så har den menneskelige psyke en evne til at sige, det var ikke mig, men det var ham. Og det er det, som er meget problematisk i sager, der drejer sig om, hvor flere er tiltalt på samme tidspunkt. Man peger fingre af en af dem. Jeg ved i hvert fald en ting, at Spanier, de ved, hvad der foregik den nat. De ved alt. De ved, at vi ikke har været ude og smule. De ved en ting. De ved, hvor vi sejlede sådan her for at lede efter. Hvorfor skulle de lyve og sige, jamen det var Salam, det var? Det kunne de aldrig finde på, det ved jeg. De kunne sige, hvad jeg ved. De kunne sige sådan her. Jamen prøv at høre, vi kom til bådet, og vi fik at vide, at der var nogen der. Færdigt. Ja. Men jeg tror heller ikke, de vil lyve. Men det er en kæmpe sag. Ja. Der er mange, det er en stor strafferamme, ikke? Ja. Det er folk, der gerne vil slippe ud af det her problem her. Og der er mulighed for at pege på en anden. Og jeg vil bare gerne have et forsvar, der sikrer 150%, at det ikke sker. I bliver nødt til at være meget sikre i, hvad er det, I gør, og holde fast i den forklaring, I gav oprindeligt, og yes. I selvfølgelig var ikke på vej derud. Men det skal man jo også gøre foran dommeren. Man hader at komme over til advokaten, fordi han fortæller sandheden. Og jeg hader det. Jeg vil ikke køre de ting. Ja, det får jeg. Jeg vil ikke høre det lort. Har du taget din camouflage på geværet og i lortet? Lad os antage, vi var mennesker. Ja. Rent. Ja. Hypotetisk. Hvor skal vi ringe af? Hvorfor fanden skal man så ringe til en kystvagt og sige, hey, nu tager vi ud af for at smule nogle mennesker og endte mod landet. Det giver jo ikke mening. Ja, men også det dagen før, når vi fandt det på. Hvorfor ringer vi til kystvagten dagen før? Præcis. Jeg har i hvert fald skaffet alt, hvad jeg kunne skaffe af beviser og materialer, og jeg har givet alt. Jeg har jo fundet ud af, at bådene, hvor de var henne, det har jeg. Jeg ved ikke, om du ved det. Det er også. Ja? Det er bådene. Okay. Det er bådene. Der var vi ikke kunne vente dem jo, for så hvor langt væk de er jo. Ja, men det er ikke regler. Ja, det er ikke regler. Grænsen er her. Ej, hvor er det fantastisk. Hvad havde jeg fået fat i? Vi har ringet 3 gange til den græske kystvagt den pokkende nat. Nå, kan I se det? Ja. Men har du papir på det? Der er 3 opkald for overtrædet fra dit nummer mod nummer 108 den 14.1. Så står de her, ikke? 3.16. Vi blev anholdt 3. Hvor meget var det? 3.25? Jamen, vi ringer 3.16. Så ringer jeg til Niels, vi er anholdt 3.28. Ja, lige præcis. Og så gik nu, så ringer jeg igen 3.29. Lige præcis. Ja. Det er fordi, jeg sådan, som udgangspunkt har enorm tillid til det græske retssystem på det her. Men på den anden side, Grækenland er jo med i EU, og der skal man jo leve op til moralsprincipper, og det går jeg da ud fra, at man vil virkelig holde øje med den her sag. Så det er jo fuldstændig utåligt og urimeligt, at hvis konsekvensen af at tage til Lesbos for at redde menneskeliv, det er, at man selv får en livstidsdom. Det går bare ikke. Det kan vi ikke have. En sag, hvor en dansk iraker, anklaget for menneskesmugling, får nu opmærksomhed fra menneskerettighedsadvokater, der ser sagen som principiel. Christian Dallager, du er advokat for Salam al-Din her. Det er en voldsom, voldsom anklage, som Salam står overfor, og konsekvenserne er jo næsten uoverskuelige. Det, der er det uhyggelige i det, det er, at man strækker en kriminalisering af mennesker, som hen i retning af, at noget, man opfatter her i Danmark, og måske langt de fleste lande, som noget helt almindeligt gyldigt, at man hjælper sin nabo i nød.
Det prøver man på at kriminalisere. Juraen er jo klar, og det er, at man selvfølgelig har pligt til at hjælpe folk, der er i havsnød, folk, der er ved at drukke. Da du tog til Lesbos dengang med Team Humanity for at redde, havde du overhovedet nogen forestilling om, at du kunne risikere at havne i en sag om menneskesmugling? Aldrig nogensinde. Vi har hjulpet mennesker dag og nat. Hver eneste dag, vi var der. Og selv de græske myndigheder havde ikke engang overblik, hvad der foregik der. Der kom 100-200 både hver eneste dag. Hvordan tror du, det kan være, at grækerne forveksler, hvis jeg må sige det sådan, humanitært hjælpearbejde med menneskesmugling? Jeg tror, det er en fejl. En kæmpe fejl, de har lavet. Altså, vi har hjulpet kystvagten rigtig mange gange. Endda kun 14 timer før det her, vi blev anholdt. Der har vi reddet 51 mennesker fra at drukne. Jeg ved i hvert fald, at vi gjorde det rigtigt. Θέλω να πω και πριν τα πω, θέλω να κλείσει η κάμερα για να μην έχουμε ήχο. Like just a proof for what we thought, that it's political, that because you said, yeah, you should just give the government the feeling that they can handle refugee crisis by themselves. Of course they couldn't handle it. Like, just switch on your TV and then you will see what was going on. Like, and one thing what I saw, like how you were sitting in front of your lawyer, you looked so scared and sad. It should not be like that, because you should be confident. Like they said, you are innocent. I fear more now than I did before. But he needs to prepare you for it. Go in the court in front of the judge, like, and always keep in your mind, I'm innocent, I didn't do anything wrong, I saved life. You can always say, even though I got arrested, I will still continue to save lives, and never forget for what you got arrested. For a good thing. Never forget that, Salam. We're all there for you, til at
allerede i dag, der vil altså retten beslutte sig, om der skal være en straf, eller om de skal frifindes for de her anklager om menneskesmugling. Hvor stor interesse er der så for den her sag på Lesbos? Der er jo i særlig grad selvfølgelig interesse fra dansk side og fra spansk side. Der er tre spanske livreddere, som også står anklaget i den her sag, så den spanske presse har også været meget opmærksom på sagen. Hvor stor en straf risikerer de to danskere for, hvis de altså bliver kendt skyldige? Forsvarsadvokaten siger, at det her det er en meget, meget alvorlig sag. Der kan være en strafferamme på nogle år og helt op til livstid. Den lå det, ja. Den lå det. Relax, okay? Svar på så lidt som overhovedet muligt. Alt det, de kommer med udenom. Ingen kommentar. Lad dig ikke hisse op, selvom der kommer nogle dumme ting. Det gør jeg. Humanitaria nunca debería estar penada, nunca debería ser condenada, sino al contrario, debería ponerse en valor. Que los hombres estos, con un pragmático agona para el sinátropo, para el altruismo... El hombre puede ser siempre criminal. Esperanzados que todo finalice hoy satisfactoriamente, tanto para nosotros como para el otro equipo, y podamos regresar a casa. Hvordan har du det her til morgen? Nervøs, men tror, det skal nok gå det hele. Gå ind, fortæl sandheden, fortæl, hvad vi har gjort. Og så tror jeg, det går den rigtige vej. Det er der til at få det overstået? Ja, efter 2 år. Jeg glæder mig. Det gør jeg virkelig. Χαροποίησε το γεγονός ότι η κυρία Πρόεδρος δεν τους απείλαξε λόγω αμφιβολιών, αλλά τους απείλαξε επειδή δεν αποδείχτηκε το αδίκημα. Ήταν μια μεγαλειώδης νίκη των ανθρώπων αυτών που με κίνδυνο τη ζωή τους, βαθιά ανθρώπινες ενέργειες, τιμήθηκαν σήμερα από το ελληνικό δικαστήριο και αυτό μας γέννησε χαρά. Livet igen i sommer. Meget glad. Hvad betyder den her dom? Har den betydet noget over for dig og jer 5 mennesker, der er blevet frikendt i dag? Jamen det betyder ikke kun for os, de 5 livreddere, som er
Det betyder for alle dem, der har lavet noget humanitært arbejde, at det er ikke ulovligt at redde mennesker. Det er ikke ulovligt at hjælpe mennesker, der er i nød. Så det er et stort signal, der er kommet. Tak skal du have.